Titlen orientering. Det relaterer til den måde, man navigerer på, kan man sige generelt, men også hvordan navigerer man i det her specifikke rum. Jeg havde lyst til at skabe en eller anden form for ro i rummet. Jeg havde lyst til at skabe en balance og en eller anden form for organisk tilstedeværelse, som var mere relaterbart som menneske. Det jeg kom frem til var så at arbejde med gulvfladen, og så med en enkelt vægflade, så man ligesom fik sådan nogle slags greb, som gik ind og ligesom samlede 2 dimensioner i rummet. Der er en fin detalje, som jeg synes var værd at fremhæve, og det er de her hexagoner, som ligger ligesom skåret ud som negativ rum i søjlerne. Den form, jeg arbejder med i gulvet, er hexagonformede fliser. Når man går ned på gulvet og kigger lidt i detaljerne, så kan man se, at hver enkelt flise har sin egen struktur. Så i forhold til den hvide, glatte, flade nuancer, der ellers findes på elementerne herinde, så kunne jeg med den forandring i overfladen tilføre et element, som havde en form for variation eller ikke konstant. Stisystemet forholder sig til hver enkelt menneskets dagligdag og måde at strukturere sit liv på. Og det her det er jo også en statslig bygning, så man kan også tale om den her bygning i symbolsk forstand. Det repræsenterer en struktur, vi alle sammen indgår i. Når man kommer op og hæver sig op, så når man kigger ned, så kan man faktisk pludselig se meget tydeligt, hvordan ser den her struktur ud. Og det er jo egentlig også sådan, det er at navigere og orientere sig i livet. At man måske ikke kan se det så klart, når man går rundt midt i det, men når man kommer på afstand af det, så kan man pludselig se meget tydeligt, hvor går linjerne. Den blå, den orange og den grønne farve er for mig sådan samlet set et billede på en eller anden form for farveskala, der kan relatere til noget, man kan finde ud i naturen. Overordnet set er der en eller anden form for samme eksistens, som har givet det her rum en ro og en balance.